Det var dengang Hobro var hele Danmarks fodboldkæledækker. De dage, de er for længst forbi. Nu handler det om at... Eller siden, så kan det godt gå galt, når FCK har så meget initiativ. Abdul Yoda holder sig på benene, men Håkon Haraldsson... Men han er rolig, Yoda her. Det synes jeg, vi har set flere gange. Går ikke i panik, hvis det er sådan. Lidt med et modigt træk i høje indlæg. Ja, jeg tror hellere, han vil have, at der er 3 stopper, der tager imod høje indlæg, end 3 stopper, der ikke er blandt de hurtigste. Sørensen forsøger med en bold indad. Ja, præcis. Der skal de slå til, Hobro. Bryde den der, løb fremad, så de får udnyttet kontrachancerne. Stadigvæk god plads til Jakob Tjørnlund herude. Det er en fremragende aflevering fra Yoda. Ud i venstre side. Tidligere, da han var med til at slå dem i Hobros velmagtsdag i Superligaen. Han scorer meget sjældent, Tjørnlund. Men når han scorer, så er det typisk nogle helt fantastiske mål. Ja. Det var heller ikke et dårligt skud, det her. Rooney med lækkerier, Rooney Badaci med den manglende timing i hvert fald. Ja. Så var Ankersen ikke med på den der. Så det her, det er noget af det, som Hobro de skal prøve at se, om de ikke kan få ud. Offside. Hele offside-udsendelsen ligger i øvrigt. Udfordrer overgår Hobros nye mand til anden halvleg. Og gør kampen mod Vejle, som Hobro jo vandt 3-0 sidste uge. Ja, som betyder, at Hobro har fået 7 point i de seneste 2. Dramatisk. Derefter så fik de virkelig færd af, at de var ovenpå. Og greb de chancer, der bød sig. Ja. Konditon tæt på at lykkes. Forudseende, Yoda. Og kæmpe chance til Hobro. Skulle de have slået til her. Der er selvfølgelig gul kort der. Det er mere interessant at se den chance, Hobro havde et øjeblik forinden. Der måske kan sende en omstilling undervejs. Yoda ser sides på den svenske FCK-topscorer. Han formår ikke at lykkes med den aflevering. Nu er det en 2-mod-2 situation igen. Dietzson over for Rucholava. Der har det en fordel. Han vender brangen ud på ham, men så kommer han tilbage i afgørende ens. Det er tæt på. Ja. Det kunne blive rigtig farligt. Yoda erobrer i 2 omværinger. Ja, han har også spillet sig op igen, synes jeg. Yoda efter en god start, så synes jeg, han forsvandt lidt. Forekommer at være meget træt i slutningen af den ordinære spil. Stammer også det i baglårene, kan vi se. Så er der kontra. Faktisk 4 mod 3. Og her er der fart også for Lars Skellerup. 1 mod 1 med Victor Christiansen. Der får lidt hjælp her. Det samme gør Skellerup fra Don Dietzson, men han kan ikke få bolden derud. Dietzson. Vilas Rasmus bare fremad, råber de på FCK-bænken.